Du bare følg med ham simpelthen. Du går lidt til venstre. Halv gas, halv gas. Og så opad. Nå, du er fri. Ja, det kunne være kønt. Ja, det går jo skide skægt at støde sammen med mig. Prøv at se, nu kommer alle fuglene, der bliver til mig derop. Sådan. Åh, den vilde jagt. Så opad. Ikke så hurtigt, bare tage kassen lidt af. Så bare opad, drage rundt til venstre. Hold da. Ja. Jeg er fri. Du er fri? Ja. Så venstre drej. Åh, jeg er fri. Jeg er fri.